Så er vi i Womba Gardens ude ved Mutare. Og her er bare vildt mange flotte blomster. Vi har lige fundet ud af, at vi måtte hellere droppe klapvognen. Det er ikke helt til at køre med klapvognen herinde. Og Josefine kan også godt gå selv. Hvor kommer det her? Per er i gang med et stort projekt. Han er ved at tage et billede af en åkande. Fjolset har selvfølgelig ladet sin store zoom ligge oppe i bilen. Nej. Det kommer der en vand, ikke? Den kan komme ned i vandet. Ja. Du bliver ikke lige pakket ud, Josefine. Jeg kan lige pakke bolsje ud til dig. Skal jeg pakke det ud? Inden du snasker det til. Hvor er du henne? Gemmer du dig, Josefine? Nu er min tur. Skal det ikke i solen? Og her ser I Per Munk i helt figur. Han trækker maven ind, for ikke at I skal se, hvor fed han er blevet. Træk vejret, Per. Her er udsigten fra hytten. Og her er Per og udsigten. Ja, der er det. Har du nogen kommentarer, Per? Overhovedet ikke. Kan jeg tage lige dine chips? Nå, ja, det må jeg. Per Munk sidder og spiser chips. Han er en gyselig farve. Og de smager ikke en skid. Knaser. Josefine, hun elsker de chips. Her. Fint, ja. Og her ser Michael. Michael i hans lede lyserøde. Jamen, det kan man godt se. Og så har vi Gitte her. Nogle røde på med hele klapben. Og Gitte Larsen. Jeg trækker maven lidt. Ja, så gør jeg så. Kan man ikke se det? Thank you.
Ja, går du lidt med den? Jeg kan lige gå over. Jeg har åbnet til sidst her, men jeg tror lige den er plads. Ja, det er lige. Er der endnu en gang oprydningsdag, eller vaskedag. Heidi, hun er ved at vaske alt, hvad vi har inde i bilen, er blevet taget ud, og så bliver det vasket. Inde i bilen er der også bygget rent. Og nu er det faktisk ikke kun Heidi, der laver noget. Jeg er selv meget flittig. Her har vi vores nyvaskede hjem. Vi mærker til gulvet. Helt nyskuret. Og her har vi vores reoler. Og hvis så skal der kasserne ind i. Vi får lige endnu et glimt af den hårdt arbejdende kvinde. Nu befinder vi os oppe i Nyanga, op i nordøst Zimbabwe. Per han sidder ved at gøre klar til aftensmaden. Det er ret lækkert her. Der er vores smukke bil. Her har vi et sjældent syn. Heidi er i gang med at lave mad. Det plejer altså altid at være mig, der laver mad. Men for en gang skyld har Heidi fået lov til at fikse nogle grøntsager sammen. Men det er kun under min skarpe overvågning. Vi valgte få noget til aftensmad alligevel. Skal jeg tage fiskenet til dig? Så bliver der ikke optaget mere nu. Hundestejler. Det var en lille regnbue, som ikke andet, så får vi det let at spise i aften. Det er ikke en af dem, du kan prale af, sådan. Nå, den er faktisk ikke så dårlig, Heidi. Ja, nej. Her ser vi så den grønne. Vi er nu på vej fra Nyanga og op til Nyamapanda, grænsen til Mozambique. Jeg tager lige et look ud over Nyanga. Nyanga. Vi har lidt over 100 km på grusvej fra nu af, og så inden vi når grænsen. Grusvejen ser sådan her ud. Det kan være, at den bliver værre end det her. Vi får se. Så er vi kommet til Malawi, og vi bor på en country club her i Limbe. Og Per han er ved at lappe vores vandsystem. Vores vandtank, den har været utæt. Ved at lave hullet. Her er bilen, og det er en meget lille campingplads. Der er faktisk kun 2 mere end os. Det vi ser i baggrunden, det er countryclubbens hus. Sædepladser til, hvis nok, cricket matcher. Og så er der sådan en stor, dejlig grøn græsplæne, som bliver brugt til fodbold eller cricket eller noget i den retning.
blæser ret. En lille hytte. Så må jeg vist hellere komme med. Så måske du faktisk gå til Frans. Kom ind i første. Sometimes there are 200 pieces. Bugt nede ved Cap Maclear. Det her det er den dejlige strand ved campingpladsen Golden Sand. Og jeg tror nok, Andreas og Claudia, de sidder der også.
Men say hello. Han masse fisk og have stinker. Nu er vi på Candy Beach. Vi holder her i skyggen under et stort træ. Her er nogle englænder ved at lave deres bil. Der er en flok geder, som lige synes, det skal ind og invadere campingpladsen. Så har vi lige at nyde kaffen her foran pejsen. Der er vi i gang i et lille bål. Der er koldt heroppe på Jæger, så der er heldigvis ingen myg. Nå. Mm-hmm. Det er dejligt at bo, man er ild i pejsen. Og det er dejligt at have sin egen hytte. Godt nok så vi ingen leopard, men det er da en trøst, at Edvard har bragt frisk bananbrød og dækket op til os. Ja, det smager rigtig godt. Tændt ild i pejsen. Og tændt ild i pejsen. Reservelys til, når Ellen går ud. Jo, jeg tror sgu, jeg skal giftes med Edvard. Den på mine hænder. Prøv at se øjet. Sætter du den ikke ned nu? Der er ikke ret meget mere batteri. Au jambarazo mbele. Så er solen ved at stå op. Eller den er stået op. Klokken er cirka 5:15. Og vi har haft masser af myrer i sengen. Så derfor så er vi tidligere op.
Så skal Heidi vaskes. Læg mærke til den lille topmave.